hej, nej men tag. Like guldfir og smalaj. Hvis der var fis, er det det jeg vil tjekke mig lage dit. Ja du vil du med det der vil tjo tjalle di. Ja, lappe vil tjo med det kolo lange di. Throw it back and bubble up in front of me. Everybody tryna figure out.